Hej, jeg har lavet en Ask Me video, her kommer den. Første spørgsmål er fra Mikkel Pin 6. Hallo, Hassan! Hej Alvin! Den faldt sgu i buskene. Vil du være med til Ask Me? Ja, for helvede. Kom. Der var der sgu lige en uventet gæst. Okay, Alvin, første spørgsmål er fra Mikkel Pin. Altså Mikkeline. Ja. Hvor pæn er fra 10? 10. 9. 10! Og er jeg din ven? Ja, du er Ja. min veninde. En af mine gode veninder. I mig? Og der er også... er jeg så? Ja, nogle gange. Ja, Ja. sådan set. Så 3 piger fra klassen i rækkefølge fra udseendet. Okay, jeg starter. Mikkeline. Emilia. Og... Det ligner, du skal skide, når du tænker. Nej, jeg ved det ikke. Nej. Nå. Jeg er Mikkeline. Nej, det er kun 2. Og hende der Emilia. Okay. Og der er spørgsmål mere. Fanta hvis Pepsi. Pepsi. Og hvor gammel er I? 12. 12. Hvor høj er I? 1,52-53. 1,54. Ja. Og Paradise Hotel Wishes. Paradise Hotel vs. Diva Drone. Paradise Hotel. Og igen, hvor gammel er I? 12. 12. Hvad er jeres yndlingsfarve? Blå. La. Ja, blå. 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 Bedøm jeres egen personlighed fra 1 til 10. 10. 10. Bedøm jeres egen udseende fra 1 til 10. 10. Ubeskriveligt. Der er slet ikke så mange tal, som hvor smuk jeg er. Ja. Der er din smukhed bare. Og Fanta vs. Nej, gul Fanta vs. rød Fanta. Gul. Rød Fanta. Nej, det er så kraftigt dårligt. Ja, okay. Gul. Okay. Fodbold vs. håndbold. Fodbold. Hvad størrelse bruger I sko? Ej, det er sgu. Det er ikke noget for jer. 38. 38. Ja. 8, jo, det vil sige 38. 38. 38. 38. Og Jeg er små før. er I hurtige? Nej. Nej, jeg er ikke. Ja, jo. Jeg er ikke den hurtigste. Nej. Jeg er heller ikke den hurtigste, men jeg er vist en af de hurtigste, tror jeg. Nej. For klassen. Nej. Jo, ja. Nå. Jeg er hurtigere end dig. Ja, du er hurtigere end mig. Du Okay. kræftede mig dårligt at være hurtigere end mig. For jeg er den hurtigste i verden. Okay. Og jeres yndlingsfodboldsko. Ved jeg sgu ikke rigtigt. Nike Mercurial. VB8. I don't know. Og hvor spiller I fodbold hen? Eller jeg har gået. Først Jeg Gik gik jeg i også en klub? F'erne. gik jeg i en klub, der hed KFUM. Og så bagefter så gik jeg til F'erne. Og jeg stoppede for et år siden. Det gjorde jeg sgu ikke. Men jeg har ikke gået i KFUM. Kun F'erne. FFF. Okay. Fredericia Fodboldforening. For jeg så få en fodboldklub. Ja. Hvad? Hvem er den pæneste fra klassen? Hvem er den pæneste af pigerne fra klassen? Janni. Mikkeline, tror jeg. Mikkeline. Og yndlingslivret. Lasagne. Laks. Og hvad står der her? Pik. Nej. Yndlingsfrugt. Vindrød. Eller nej. Jordbær. Eller jeg ved ikke, om det er frugt. Jo. Jo, vent. Jeg har en god en. Vandmelon. Smager godt. Ja, Kosovo godt. Ja. Typisk Kosovaret. Hvor skal I hen i sommerferien? Kosovo. Og hvem er den ældste, jeg tror? Det er ham. Det er mig. Han er vist en måned eller mig. Ja, Ja. et par dage. Og hvem er højst, jeg tror? Det er ham. Måske 1 cm eller sådan noget. Nej, for helvede. Man kan se, at jeg er meget større end ham. 2 centimeter. Vi kører i måls. Se.
Ej, det orker jeg ikke. Okay. Okay. Kan I godt lide fodbold? Ja, Ja, for vi elsker fodbold. Seriøst. Okay, og Dumt sidste spørgsmål. spørgsmål. Nej, Jo, det er. der er lige kommet et nyt et. Lige. Nå. Okay. Ja, jeg skulle lige se, hvad der stod. Nej. Nå. Det er bare en anden. Ikke slå. Ej, for seng mis. Okay, der er 2 spørgsmål mere. Allerede så meget. Fuck. Ja, det er fucking mange spørgsmål. Yay. Ja, der står Lamborghini vs BMW. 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 Who like a Lamborghini? I hate Hvor mange bolde har I? det, ved jeg sgu ikke. 14 fodbold. Nå, det var alt for det. Ses, Peps. Ses. Vi ses.